Men så har ingen mana. Det er turn det her. Åh, fuck. Ja. Det vil da bare... Sådan. Wow. Uff. Ja. Er der en, der tænker sorry? Ja, jeg tænker. Well played. Hold da fast, det tror jeg, det var det turning point, det der for det spil. Kan du tænke videre? Ja, jeg tænker videre. Jeg har også Guardian enkelt, så. Bare back ud, bare back ud. Okay, GG well played. Hold da fast. Sådan, ja. Wow. Nå. Godt spillet. Hold fast, men det der, det var jeg lidt usikker for det spil der. Fuck, det er godt nok, at vi tabte med den der...